Nej, men kan du kigge lidt længere på den? Det er faktisk ikke engang rigtigt. Fordi her udenpå, der gik det her, herude. Det er jo fordi, de mangler bassin her. Jeg fik sådan ud, ja. Nu kunne finde ud af skjult spor, så kunne jeg have bakket ind på den spor. Ja, det er en, der er med til Tyskland. Nu render vi jo et problem her nu. Nå, så holder lige der, ja. Det er ikke meningen, at vi er længere. Det har jeg nødt til. Så skal vi få skift. Hvad nummer er den? Det er ingen nummer. Det er Jyder, men den er han i skub. Der er også på. En gang var stramme op på skifte hen til mænd. Nu kunne jeg jo se, når de lå kørt med de to. Det er igen med den der igen. Den slår ikke helt over, når den står på lige. Jeg ved ikke, om det var den, du strammede. Kan du huske det? Jo, men der er det kun en, der gør det. Se, den mangler lige en millimeter. Og vi havde flere, der kørte hen der, og det er afsporet. Jeg ved ikke, om det er... Jeg mener, at det er den, hvor der er fint på ham. Men det er jo bare, hvis det var nemt at lave. Så skal det en anden. Det var for at jage med dig nu.